Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi gemmeleg. Det er rigtig lang tid siden. Og ja, det gør vi sådan regelmæssigt meget ofte engang. Det gør vi ikke mere, men derfor er det godt. Og vi havde nogle hyggelige games. Jeg ved ikke, om man kan kalde det games, fordi det er et langt game. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Det var sjovt. Og det var sammen med Bimse og Saki og Isko. Som vi også, men også, det var også fire, der sådan plejede at lave det. Jeg tror faktisk, det var sådan lang tid tilbage. Ja, men i hvert fald lige får nogle klips af det her. Gaver, Bimse. Okay, så... Banner. Nå! Nå, den, det så skulle da være. Så er det bare lige, han bestikker dig for at komme på siden. Ja, I skulle jeg opgive, at jeg køber gave til dig. En band, den, ja, hvis man kan sende den gratis, så jeg sender den lige til dig. Værsgo. Hvad er det for noget, man skal vælge mellem Shadow og... Fuck, hvad... Ja, men når man klarer nogle challenges, så skal man så vælge mellem den to. Det er så fancy, det her. Ja. Så kommer ham, der har arrangeret det hele. Direktørtid. Ja, det er Bed Wars. Direktørtid. Det er for sent, mand. Det er Bed Wars. Direktørtid. Fucking Bed Wars. Altså det, jeg tænker lidt, det er, at det er nogle store steder, de der nye nogen. Om vi skal have sådan et meget favorit skin på, eller om vi skal have et, der er svært at finde. Nå, vi kan også alle sammen have det samme skin på. Det kunne vi også. Lidt bedre end den lame der, synes jeg. Dit ben, det giver den bare gas på min skærm, sagde jeg. Ja, jeg tænker... Ej, den har... Okay, lige den der, den har vi så ikke. Den er der ingen af os, der har. Jeg tager til hegen, for det er det eneste, jeg lige kan lande lige nu. Men hvem er? Jeg kan godt starte med at finde, hvis det er. Så skulle du nok ikke tage det. Nej, så lander jeg i nogle af de her huse her. Hvordan er vi i fyrtårnet? Men er vi ikke på samme hold? Kan man være mod hinanden her? Team 2. Vi kan gå på den team. Okay, så man må være på hele øen, eller hvad? Man må ikke røre vandet. I hvert fald. Okay. Ja, det tænker jeg også. Nu se, hvor nemt du har ved det. Ja, ja. Så må vi lave om på det, hvis det er. Jeg har ikke helt forstået. Så man må bare være på øen, når man skal gemme sig. Er det, siger? Ja, du må ikke røre vandet. Så kan vi sige, at det for at gøre det sådan lidt... Jeg ved godt, det er også lidt sjovere ved det. Men så må man ikke rykke sig. Right. Fordi hvis man bare kan begynde at løbe rundt, så er det et kæmpe stort sted. Og så er det lidt, svært. Jeg løber bare rundt. Jeg er i vandet nu, Bimse. Nej, der er land der. Never mind. Godt, men jeg bare finde et nyt sted. Jeg skal også finde et nyt sted. Hvem skal grease mit sted? Wow. Okay, så kigger, ja, så kigger jeg den anden vej igen. Ja, Kenny, kan du ikke stå stille? Nej. Nå, kan du se mig? Hvor var jeg kan bare smadre det huset. Jeg er på plads. Okay, så kan jeg godt vende rundt. Ja. Ja, hvis Heins mund. Okay, det er jo egentlig kæmpe, det her. Det er jo... Altså, det kan godt være det lortested, jeg har fundet, men det er jo egentlig ret stort. Hvad er det, kaster net? Det var fyveri. Det var jeg. Nå, okay. Vil vi så gøre lige det igen? Hvad er starte med at kigge i de her buske? Bare lige... Om busk der... Nej... Jeg går ind i huset. Så hvis jeg er der, så pas på. Ej, der sidder sikkert nogen i nogle af de her skakter her. God tur med at gå rundt i dem nu. Ja, det glæder jeg mig rent til. Det kan man nok ikke mere. Nej. Min skak blev griffet. Nej. Har jeg nogensinde kunne finde en, hvis man har fundet de der kort der til at åbne den der vogn? Det kan du ikke, det her. Nå, okay. Du kan heller ikke lukke den igen. Nej. Jeg tror, mit problem bliver, at jeg kan ikke rigtig huske, hvor jeg har været. Og hvor jeg ikke har været. Jeg kan komme til at løbe forbi jer. Tror du ikke? Nej, det tror jeg ikke. Er jeg løbet forbi dig, Isko, eller hvad? Åh, nej. Så han er meget stille lige nu. Ja, han har ikke været... Ja, jeg har prøvet at høre efter ham. Det er mere derfor, jeg er stille. Bimse, han springer til... Okay, Bimse, hvor langt er du væk? Jeg kan ikke rigtig huske, hvor jeg har været, hvor jeg ikke har været. Vi bygger lige op her, op på hegn. Så jeg kan høre Bimse springe ting i luften heroverfra. Nå, ikke røre vandet. Okay, det er jo svært, det her. Nu der vil jeg ønske lidt, at jeg optog med... Og så optog med facecam også, fordi jeg har godt nok... Det har godt nok været spændende. Du har lottet. Hvad går du at lave, Isko? Jeg står helt stille. Jeg tror bare, jeg skal godt vide, hvor Isko er. Altså, det er jo ikke nemt, faktisk. Og jeg har ikke rørt, jeg rykkede jer overhovedet, hedder det. Nej. Altså, jeg har rykket mig 2 meter. Isko, han er diskvalificeret. Isko! Ja, men der var et problem ved der, hvor jeg stod til at starte. Isko, han er diskvalificeret. Jamen, jeg har det også sådan, at jeg vil gerne lige gå et skridt, og så har jeg en bedre position. Men det er et, okay, ja, det må du godt. Bare det ikke er helt nyt sted. Jeg 2 meter. Okay, du må komme med nogle, hvis der du skal bruge nogle hints, så må du sådan enten højde eller placering på det, eller sådan noget, du skal ind til.
Er der nogen, der er udenfor? Jeg er udenfor. Du er udenfor? Jeg er ikke udenfor. Bimse? Jeg er udenfor. Okay. Jeg var nødt til at kigge op for at finde ud af det. Oh, what? Bimse har fundet en eller anden hack afsted. Jeg synes godt, du kunne være lige her, Jesko. Okay, er nogen, jeg er gået forbi? Er det nogen, jeg er gået forbi? Du er i hvert fald gået forbi mig. Åh, nej. Ah, det vil jeg også mene, at du er gået forbi mig. Åh, nej. This is not very good. Så skal jeg jo starte helt forfra, for helvede. Det ved du ikke. Og du har været på den anden væg. Der var en der. Hej. Nå. Jeg fandt en. Har jeg været herovre? Jeg kan slet ikke huske, jeg har været. Nå, det var en. Så mangler vi to lamaer. Der er ikke, altså, der er ikke vand til på mig. Hvad er du tvivl om det er udenfor at lege det der? Fordi jeg kigger ned i jorden. Så du kigger op. Hvor sad han? Jeg sad bare heroppe. Jeg overvejede ekstremt meget at hoppe ind i den der papkast deroppe ved siden af. Nå, jamen, dem kigger jeg så i, når jeg ser dem. Og jeg har gået forbi dig, siger du. Ja. Og du er udenfor. Jeg føler, jeg har sådan en hemorrøde i røven, der bare løber. Jeg kommer her og maskerer alle footsteps. Ja, det er smart. Også når man står stille, så det er jo lidt... Ja, altså... stresser. Nå, ja, det gør det faktisk lidt. Ja. Hallo? Drenge! Hallo? Det er det med Hugo lige. Jamen, så går jeg herned. Så går jeg herned. Nu går jeg herned. Hvor var du så i? Jeg er fandt i, sko. Det var faktisk Saki, der griefede mig herned. Så det var... Tak, Saki, for at hjælpe mig med at finde i, sko. Så var han lige her. Han så var hernede. Så kan jeg godt forklare, hvorfor det var, jeg blev til lige at... Ja. Jeg var lidt i tvivl om du ville komme i land på højre eller venstre side, så jeg stod lige på den anden side af båden, fordi hvis du hoppede i land, så kunne du... Nå, okay. Ja, det er okay. Du er nok nede. Jeg er uberstoppet op. Nej. Get them, boys! Det er også dernede, mand. Det er umiddelbart virkelig dårligt, det her. Gør vi det samme? Ja, det bliver her så, tror jeg. Det er nok næbenet. Det kan jeg ikke engang, eller hvad? Nej, der kan jeg ikke engang være. Okay, nævn mig. Ved du hvad, jeg er klar? Jamen, jeg er også klar, så. Jeg er på også der. Jeg kender den bare. Der går 3 minutter, så vi alle sammen får det. Ja. Ja. Jeg tror, jeg vandt den første. Der var ikke nogen, der var inde i papkassen. Isko, hvor mange papkasser har du kastet? Rigtig mange. Okay. Jeg har virkelig kastet mange papkasser, mand. Hvorfor står der 15 med grøn skrift ved siden af, hvor mange der er tilbage? Det er vel alle botsene med, eller sådan. Nå ja, det er min bots. Det er rigtigt, det er sgu da rigtigt. Det er godt, Isko. Det er min ven. Jeg har 10 bots mere, jeg kan kaste lige om lidt. Ej, jeg tror... min bots, de er hold lige nu. Men er de på vej herhen, eller hvad? Nej, virkelig. De er gået fra The Shark ned til Holly. Åh, nej. Vi venter bare på, at vi kommer ned på bordplatformen. Åh, oh, nej. Der er olieplatformen, så får vi kratte med penis, du. Det er en imponerende, du ikke har fundet en. Der er gået 2 minutter. Ja, yeah. Oh, okay. Jinx. Han spørger alle voksne. Den tabte jeg. Jeg lå skuddene ligge ved siden af i håb om, at du så tænkte, at der ikke havde været nogen. Men jeg kan sige så meget, at Bimsen har været i min rum, og han er møgblind. Nej. Wow! Hvor var han henne? Hvor er det 3 papkasser? Vi er enige om her, der skal man være nede i grotten. Ja. Yes. Jeg prøver det. Det bliver her, tror jeg. Ja, jo, det gør det nok bare. Jeg er imellem Dirty Dogs, og der var der til grotto. Så er du faktisk nær. Jeg kalder bare lige, jeg synes Bimse, hvis vi skal gemme os ind på midten, så synes jeg Bimse skal finde, fordi han havde det så nemt et andet sted. Er du ankommet? Jeg er ankommet. Velkommen. Velkommen til. Velkommen til grotten. Hvad synes du? Jeg synes, det er en grotte. Åh, det er jo det, og så er det ikke engang en løgn. Det er det ikke. Hvem gjorde lige noget der? Det var sikkert dig selv. Det var den nok. Var der er åbnet. Det er ikke dør, der er åbnet. Ja. Så du min mini-bimse?
Jeg kaster det, der sagde, hvad skulle være skuden på? Jeg kaster en mini opsætter. Papgas. Nå. Hvor henne? Ja, et eller andet sted, hvor der var en papgas. Nå. Ja. Oj. Jeg sender gaver til Bimse. Jeg tror, vi er voldt tæt på hinanden alle sammen, egentlig. Ja, det er nok ikke utænkeligt. Hvem så samlede min mini-mini? Jeg er dansk. Samlede min mini-minis op. Det var svært at sige. Det kunne jeg ikke. Det er galt. Jeg har ingen idé om, hvor jeg selv er henne. Så den er bygning med Walton, hvor du er inde i, sikkert, ikke? Ja. Der er der ingen af os der. Nå, perfekt. Det er det. Oh. Vi er ikke ved The Shark mere, Bimse. Forkert melodi. Ja, men... Fuck, vi går dog med lort af det her. Hvorfor står der en derop? Du kan ikke nå mig. Det kunne han godt. Okay, jeg troede lige, det var kønne, der var en meter. Åh, oh, nej. Men jeg har lige lavet en isku, jeg har gået 1 meter. Okay. Ja. Bare nu gør han det mod mig, så tænker jeg... Wow. Så må jeg også godt gøre det ved ham. Du kunne risikere at komme lige ind, og så stå lige ansigtet på mig. Ja, det kunne jeg faktisk. Det er rigtigt. Bare det er mig. Jeg kan tage det væk, kom tilbage. Åh, nej. Hvad? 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 Okay, så skal vi over alle mine bots, de er solgt det, så de... Det er første regel, vi laver. Man må ikke være i vandet, sagt. Jamen, det var ikke reglen her jo. Det var reglen for, at vi ikke måtte være ved et shark. Fordi at der, det er jo ude for øen, at man ikke må være i vandet. Det er jo inde i grotten. Det er rigtigt. Jeg tror, han kiggede på mig. Og så skyder han ved svinger. Kæft, han rammer dårligt. Så får du sidder nede under det, hvis det ikke engang. Jeg skulle lige bruge 2 sekunder på at finde ud af, om jeg rent faktisk druknede dernede til at starte med. Nå, det er rigtigt, kan man faktisk godt. Det er big. Yes. Jeg lander ved sløbe eller sådan et eller andet. Ja. Jeg lander med den bygning bag sløbe. Så er jeg sikker på, at jeg ikke ser noget som jeg kan fortælle dig, at en af mine bots der er i sløbe, Saki, så du skal passe på. Jeg skal kratte med dø! Og så næsten alle sammen er i Salty, udover ham. Så han er blevet efterladt fra gruppen. Har de bare efterladt ham? Ja. Fordi, hvad de tænker på, men ja, det har de. Så jeg lige skulle begå selvmord her, så er det lidt hurtigere. Ja, det er det lidt. Sikkert været træls. Men der var Rainbow. I mate. Men jeg skal jo lige... Du kan bare gå ind i menuen, så jeg kan respawn. Nå ja, det er faktisk rigtigt. Det havde jeg jo lige glemt, at det var, at man kunne. Det er et fedt sted. Hvor er Bimse crazy. Jeg ved ikke, om det er tilladt, men whatever. Jeg står her. Jeg har bare gemt sig ret dårligt sted, så håber på, det sidste, du tjekker. Ja, det er måske ikke en god strategi, men... Det er et stort sted, så... Ja, det er det. Du har 45 minutter. Ja, er masser af tid. Hej Isco igen, hvis du har fået den hele tiden. Jeg er her. Så er nogen, der gemmer sig på taget, så er det meget godt gemmel. Så får jeg 1000 comments med, der var en lige der. 522 var der en. Hvor er det med kassen? Jeg tænker, der må være nogen, hvor bossen er. Man kan komme herom. Åh nej. Ja. Var det ikke? Det var der, hvor jeg døde første gang, tror jeg, hvor jeg dræbte mig selv. Ja. Nå. Men det var hyggeligt at være med. Det var det da. Det er meget imponerende, hvis du finder mig. Hej, jeg er din hemorrid. Ja. Det har jeg set frem til. Det kan jeg godt forstå. Jamen, jeg har mistet min hemorrid. Har du fundet venner? Nej, det har jeg ikke. Hvor er du henne? Jeg kan høre dig. Hej. Åh, sindssygt, det er stort, det er jo. Ja. Ej, det er lidt stort. Okay. Du må sige, det er ikke det smarteste, det du har lavet i dag, hvem ser det der. Ej, den er måske også lidt... Ja, det var en bygget under, eller sådan noget. Ja, jo. Jeg kom til at trykke, så var det sjovt. Jeg kunne skumme ned, og så så han bare bygge rundt ned. Ah, den er... Det er noget af en gråzone, i hvert fald, synes jeg. Det er meget fedt, at jeg kom med fisk i starten. Jeg kan godt se Skybase, men jeg kan ikke se jer. Nå, okay. Okay, men kan du se... Fuck, jeg ikke redeploy! Nej, det
har man ikke hjemme. Det har jeg glemt. Jeg kunne se, hvor kønne faldt ned. Ah. Det ved jeg ikke engang, hvor det var. Jeg lander der, hvor det var, at det var smidt ud. Åh, det er ikke dumt, det der. Hvor er en anden? Okay, det var svært spot. Hvor er en anden? Jeg er blind. Højre. Tid og skærmen. Nå, der. Okay. Hallo, ja, det er faktisk, det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Og I sidder derovre? Ja, okay. Ja. Jamen, grunden til, at jeg ikke lige kunne sige, at jeg kan se, at jeg har stået og kigget mod til dig. Wow, han vil ikke engang lov til at spotte ham. Jeg tror ikke, at jeg spotter ham. Jeg tror, at jeg ser ham. Okay. Oh my. Fuck are you, Vimse? Det var sådan, jeg kunne. Okay. Åh, du har tænkt på at glide over der, mand. Ej, jeg kalkulerer. Åh, oh, okay. Åh, oh. Oh, shit! Åh. Oh. Hvad er det agency-ting, eller hvad? Ja. Ja. Hvem skal finde? Jeg synes, Bimse. Ja, jeg tager den. Skulle det lige være Bimse? Jeg overvejer, om simpelt der vejen frem. Ja. Jeg tror lige til den her RPG, men jeg så... Bims ikke bruger den. Ja. Jeg har fundet et eller andet, tror jeg. Ja, jeg også. Ja, jeg har fundet. Jeg er på vej. 144 meter, Bims. Det er faktisk flot. Nugget. Jeg vil sige, min bots, de er dirty nu. Okay. De har altså været rundt omkring. Og så er der en, jeg tror... Så er der stack, de har bare lootet alle steder. Ja, der er en, jeg tror måske, han sidder fast nede i grotten nu. Åh, oh, nej. Og så er der en over ved den der pallefabrik, som ikke... Han er bare efter det. Hvis er man er rigtig ensom, så kan man lege igennem... Nå, når man kan se sin egen bot. Og så er man sikkert også rigtig god til det. Enemy botsene. Det var den, der var ved at dræbe mig. Det begynder bare at skyde efter en. Er du ankommet? Ja. Okay. Hvad er det for at læse? Åh, helvede. Det kunne ligne dig. Jeg var ved at dø. No. Åh, oh, no. Jeg får store klovne fødder. Hvis jeg er den sidste i livet, så skyder jeg os begge to døde med en RPG. Siger jeg bare. Den rekrutsene dræber hinanden. Åh, oh, nej. Er det min dag i fight med dig? Jeg har ingen idé om, hvor jeg har tjekket den. Bare bruge nogle sprays og sætte nogle markers. Åh, oh, jeg har det. Ja, lige kryds af. Hvilke døre du er gået ind af, og så videre. Du er gæld, mand. Hvis den er finder ud af, hvilke sprays han bruger, kunne man bare fuck ham. Han bare til at lave dit OG-trick. Har et eller andet spray, jeg ikke har. level 100... Nå ja, level 100 for den sidste dag, der har du ikke. Okay, nyt. Men der var jo ikke OG spray. Sprays kom jo først senere, han gjorde det, ikke? Jo, kom i... Ja, det ved ikke engang, hvad sæsonen det var. 5-6 stykker, tror jeg. Var det så sent? Fordi 4, det var der kom... de der... Jeg hængte til det teknik, damen, det... Men det var der, man fik backpack. Ja, men jeg tror... Ej, det andet, det var sent. Hui! Hold kæft, det gemmested, jeg har fundet mig her. Jeg vil sige, det er lidt bedre nu, hvor det er dag. Dag? Ja. Åh, hvor er det lige ved at dø af forhold igen? Hvor er I henne, så? Hvor er dig? Hvor er det dag? Ja. Så må du lige tænke dig lidt. Politiet mig, altså. Jeg kan jo ikke tjekke alt det her. Er du her, kunde? Altså, jeg kan ikke høre dig, kan jeg sige så meget. What? At du var på taget. Det kunne jo godt ske, at jeg var oppe på taget. Og jeg så det, da du lige var faldet ned. Men... Men... Og jeg kan se nogle af de sådan, stærreste, du bygget for at komme op på taget. Det kan jo være, at... Det kan også være, at jeg kan se alle tre lige nu, jo. Hvis, altså, man ved jo aldrig. Det kan jo faktisk godt være, at... Har du set mig, Sarki? Jeg har set dig. Ja, I skulle have set mig. Det er ret godt, det er rigtig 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 godt, det er r
fin pistol, du har der, Bimse. Den er reelt flot. Det, ja, den er reelt flot, den skar der, det synes jeg. Jeg synes, den er reelt... Har du stadig ikke fundet ham? Det er overhovedet ikke en skar, men det er så... Det er det ikke en skar? En AK? Hvad er det? En pump. Jamen, han er skaret ud, den gang jeg så den. Ja, nu har han skaret. Han skifter mellem dem. Har du stadig ikke fundet ham? Nej. Jeg er ikke i en busk, hvis det er det, du tænker. Han er ikke ude i en busk, nej. Er jeg blind? Ja. Han er så danser nu, hvis det... Ja, det gør han faktisk. Nej, Bimse. Oh my god. Hvor er det så blind? Er den der, hvilken vej er det? Hvilken vej det er? Det er... Skal vi sige, hvilken vej det er? Ja, han skal bruge lidt mere. Muset er 255. Hup, drej nu. Hvad laver du? What? Jeg søgte forlæmmet. Åh, ja. Hej, Bimse! Hej! Jeg spørger dig, jeg har været ud over. Wow! Det er utroligt så godt, men... Eller så dårligt, man kan se dig der. Ja! Yeah. Land der. Jeg land bare op. Skal vi skynde os over til den der boksfabrik, så vi har 20 minutter? Eller? Ja. Vi lige slutte af der. Hvor? Jeg lander i den. Jeg ved ikke, om det er den her. Den, vi er lige ved her. Ja, sådan en lille... Jo, det var den. Ja. Er der mange gemmesteder her? Aner det ikke. Jeg har ikke været derinde overhovedet. Det er bare sådan en lille hyggelig omgang lige her. Ja. Okay, let's go. Er der mange fox i det mindste? Hvad er det faktisk, de har også været her, kønne? De har ikke været i crack endnu. Hvis dør, du vil have noget loot. De har været sådan nogle... Nej, han er PG. Han var sådan en af dem, inden så hele bygningen var død. Nej, er I klar? Ish. Ja. Ja, der går det et stykke tid, for jeg skal ikke gå hele vejen. Okay, jamen sådan er det. Mine bots, de er først prioritet. Okay, så har du en harpun med 10 skud i? Ja. Okay, er vi alle... Nej, vi er nok ikke alle sammen i bokse. Er vi det? Okay, men jeg skal ikke gennemskue. Jamen det er sådan... Så bare smadre alt. Skal du sådan prøve at sådan tænke om... Ja. Holy shit, jeg er smart. Ja. Hvad? Okay, holy shit, dig der sidder der er ikke særlig smart. Jeg vidste ikke, du ville komme på den side af. Fandt du allerede i. Ja. Det her irriterer mig, for jeg har lyst til at hoppe ind i min kæreste, men jeg er bare... For jeg aner ikke, hvorfor nogen af jer i. Var det også en lastbil? Ja, så altså. Det er ikke så svært, som man skulle tro det her. Prøv at se forskellen på den her kasse, ikke I sgu? Ja. Og så den her kasse, hvor jeg sætter mig i. Hvad er der forskel på dem? Ja. Er der? Hvad er forskellen? Eller hvad er der? Ah, sådan. Okay, wow. Ja. Den ene kan man bare hoppe lige her i den anden, og der er ikke noget. Nå. Ja, okay. Ja, det er lidt uheldigt, vil jeg sige. Den eneste mulighed, man har, det er at sætte en kasse her. Ja. Jeg mener, man er altså lige så genialt som Bimse, og så spotter lige med det samme. Og du er stadig ikke blevet fundet? Nej, jeg er ikke blevet fundet nogen, nej. Der er ved jeg, hvor jeg. Oh. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ja. Der er det så lige, at... Nå, men det er her også. Peekaboo! What the... Oh, ups. Det der, han skulle da ikke forsvinde sin logo. Hva? Nej, der var stadig hype på. Hæ? Hvad var forskellen på den anden? Det forstår jeg ikke. Prøv at holde musen over den. Over den her? Ja. Efter hide, ja. Hvad så hide? Ja. Ikke når du står på. Prøv at have harpun i hånden så. Der står hide. Der står ikke hide på den mus, du prøver så. Nå, det gør jeg på dem her. Er det ikke for en stor op? Hvis man er crouched, så gør den ikke. Jeg er ret crouched. Nå. Hvad gør der her? What? Skamede I sgu. Jeg er blevet totalt skamede, du har aldrig fundet mig. Jeg tror, at alle mine bots, de slår sig ned i Dirty Dogs. Ligesom de ikke rykker sig ikke. Det er også ugyndigt. Det er lidt frækt dernede. Det er det nemlig.